Mikkel Kallesø, et ærgerligt, men fortjent nederlag til AGF. Hvordan du blev skiftet ind på starten af anden halvleg? Hvad var det for en kamp at komme ind i? Det er en meget, meget typisk kamp mod AGF. Meget tænding og dueller og anbolde. Men det var selvfølgelig en fed kamp at komme ind i, men resultatet var selvfølgelig ikke så godt fra vores side af. Nej. Det virkede som om kampen igennem, at de havde svært ved at sætte afleveringer nok sammen til, at det kunne blive farligt. Er det også din oplevelse derinde? Jo, måske i første leg. Jeg skulle være bedre til at holde fast i bolden og lige tage tempoet lidt ud af kampen måske. Og så selvfølgelig være lidt hård i duellerne. Men ellers, jeg kan godt have en pointe i det. Okay. Det virker som om, at det her kampbillede, vi så i dag mod AGF, det er noget, der sådan har været kendetegnende de sidste 2-3 gange, vi har mødt dem. Hvad skyldes det? Jeg føler måske, at også da vi spillede mod dem i AGF, at de første 20-30 minutter kamp, at vi måske lidt efter dem og får lidt en træls start på kampen, og vi får lukket et mål ind. Og så skal vi jo efter dem det meste kamp for at få udlignet. Så det er jo mere i starten, som måske vi vil løbe lidt for selv i starten, at vi skulle efter dem. Ja, okay. AGF, de brugte enhver lejlighed, de havde til sådan ligesom at trække tempoet ud af kampen. Ved alle, der stødebolde osv. Hvordan påvirker det rytmen i kampen derinde? Selvfølgelig tager noget til mod i kampen. De er foran, og de prøver selvfølgelig at slå kampen lidt i stykker, at de ikke får så mange angreb imod, men... Ja, selvfølgelig. Vi kommer også frem til nogle chancer til sidst, inklusive mig selv. Men det er jo sådan en typisk fodbold, at når man er foran, så kender vi det også godt selv, at vi gerne vil dræbe kampen lidt og tage lidt lang tid om dødebold og de forskellige ting. Ja. Så det er meget typisk. Så det er ikke sådan en frustration, der påvirker jeres, hvad skal man sige, indsats? Altså, det er jo i forvejen en kamp, hvor som du selv siger, der er stor tænding på. Når udeholdet bruger knep på den måde der, altså... Kan I godt bevare roen? Ja, det føler jeg godt, vi kan. Jeg tror også, det er lidt an på, hvilken person til person, hvordan man er. Og jeg synes, at for mit vedkommende, så det er sådan, fodbold er, at man lige skal slå koldt vand i båd. Og selvfølgelig, vores chance lige skal nok komme, og det kom de også, vi skal bare sparke mine. Så for mig personligt, så betyder det ikke så meget. Nej, okay. Det kan du godt abstrahere fra. Ja, det kan jeg. Nu i dag var der jo godt med tilskuere på stadion. Hvordan var det igen at skulle løbe ind til en kamp her på hjemmebane, og så mod AGF med så mange tilskuere? Det er selvfølgelig utrolig fedt med noget stemning og lidt buråb og noget jubel. Selvfølgelig vil vi gerne have haft de jublede noget mere. Men det er vildt lov til mod Brøndby, men det er selvfølgelig altafgørende, og så det gør det sgu lige 100% sjovere at spille, i hvert fald med tilskuer på, og det er dejligt, at de bliver lukket ind igen. At der på den måde er ved at være normale tilstande. Ja. Din egen situation, hvordan er den? Du har sådan fået lidt indhop og også en enkelt start, men det virker som om, at du har en skade, du ikke rigtig kan lægge fra dig. Hvad er det? 2-3 måneder siden sidste kamp mod Nordsjælland, hvor jeg får noget med lysken og hoften. Og det er selvfølgelig taget noget tid at sådan kunne spille uden de helt store smerter. Ja. Jeg føler, at det går fremad i virkelig den grad, men selvfølgelig er der også nogle dage, hvor jeg godt kan mærke, at den er øm, og det er ikke helt er så smurt, som det plejer at være. Ja. Men jeg føler, at der er lys for den her tunnelen, og jeg føler også, at jeg nok skal komme tilbage til starten, når jeg gør for mig tjent til dig. Når du er på 100% igen. Er du bekymret for kampen på torsdag, om du har mulighed for at deltage i den? Nej, det er jeg sgu ikke. Jeg føler godt, at jeg kan deltage. Ja. Så vil jeg måske lige træningen i morgen, måske du ser det lidt. Ja. Men ellers så skal jeg ikke have nogen bekymringer. Nej, men det virker også sådan, som om, at de, set fra min stol i hvert fald, de indhop her, du har fået, altså du kommer ind med et dejligt tempo og en lethed i benene, ser det ud til. Er det sådan først efter kampen, at du mærker, at der er noget, der irriterer? Ja, det er det. Ikke så meget på kampdag, er det ikke efter, ikke så meget, fordi at jeg er på smertestillende. Ja, okay. Men jeg kan godt mærke til træningerne, når jeg træner med, at nogle gange om eftermiddagen, kan jeg godt mærke, at
når jeg kommer hjem, at ryggen er øm, og lysken er øm. Okay. Men også når jeg skal vågne om morgenen, kan jeg også godt have lidt smerter. Men, men når jeg lige får gang i det igen, så er det fint. Men her den sidste tid har det været rigtig, rigtig positivt med det. Ja. Okay. Så det går fremad. Ja. Men det skulle også gerne gøre efter noget tid ude. Ja, det er godt. Kampen mod SønderjyskE. Det bliver et vildt opgør, og kunne jeg forestille mig en fed kamp og skal være en del af. Hvad forventer du af kampen? For man forestiller sig, at det bliver et andet kampbillede end det, vi har set i dag. Det gør vi. Jeg forestiller mig måske en lidt nervøs start i sådan en kamp. Men det er vigtigt, at vi kommer ud med fuld smadre og sætte os på kampen. Det lavede sagt gjort, når det er en finale, og jeg tror ikke, at nogen af os i truppen, der har stået en finale før. Men vi skal tage det roligt og gå ind til det, som om det er en helt normal kamp. Selvfølgelig kan man ikke det, men vi skal have mindsetet på, at det er en normal kamp, så det ikke sætter nogle tanker op i hovedet på os, at der er meget opsvæld i den finale her, og især i kampen. Ja. Så det er med at tage det roligt og måske ikke have så mange tanker i løbet af dagen op til kampen, men når vi står på banen, så er vi 100% fokuseret og klar på krig. Ja, det er godt. Prøv at få med, Mikkel. Tak skal du have. Du må ind i tørvejr. Det må jeg. Vi ses. Hej.